Fisk. Ja, det er i hvert fald. Der var en masse, så er der mere end en. Okay. Det er på 4 stykker. 3. 3 gode. Det er faktisk også mor. Åh, i helvede. Der bruger vi lige nettet næste gang. Der er der to rigtig fine makroller imellem. Ja, vi skal bare lige ned og ramme bunden, og så lige lidt op igen. Hvis det er hovedet for lov. Hold kæft, man kan se den der. Ej, det er byttefisken, du kan se der. De presser byttefisken op. Prøv at se, hvordan de glimter der med. Ja, og herover eller hvad der så. Nej, jo, nej, jo, kom så. Fuck, fuck. Jeg kan lige hjælpe nu. Ja, ja. Så, det er lige.